den her video. I dag der skal jeg filme The Ultimate Beauty Tag, og jeg er blevet tagget af Jennifer Paulsen. Så tusind tak for tagget. Jeg vil bare komme i gang, for der er sygt mange spørgsmål, og I kender mig, jeg snakker derude. Første spørgsmål er, hvor meget makeup jeg går med til hverdag. Og jeg går med concealer. Så det er sådan lidt det håndpå, om jeg har, når jeg skal dække. Men jeg plejer at gå med concealer. Så går jeg altid med puder, fordi jeg har meget oljeret hud. Blush for det meste. Altid mascara og altid noget med min øjenbryn. En gang med en mascara, en gang med en øjenskygge. Sjældent sammen til hverdag, men ja. Jo, så har jeg altid noget på mine læber, enten en lipgloss eller en læbemad eller en læbestift. Så ja. Yeah. Det næste spørgsmål er, hvad for noget makeup jeg har på i dag. Og ja, jeg har jo så ligesom lige hele alt sammen på, fordi lad os bare gå i gang med at fortælle, hvad jeg har på. Yeah. Som det første, så har jeg min Pro Longwear Concealer på MAC. Den har jeg under øjnene. Så har jeg min Cover Up Concealer, også på MAC. De to er blandet sammen, og det kan man urenhed af, fordi den er for mørk. Den her er for lys, det tror jeg allerede, jeg har sagt før. Det ved jeg ikke. Men der. Så har jeg min Stay Matte Puder over. Bare som puder, på altid. Min Natural Bronzer, også for revet. Min blush i farven Spring Sheen, som er en sheer tone fra MAC. Jeg har faktisk min blush, den her Spring Sheen, på min blåline. Så ja. Så har jeg min flydende eyeliner fra L'Oreal, det der super lighter, Ultra Precision, Ultra Precision. Så har jeg min brown toner på i farven Dark Brown. Så har jeg min Benefit Steril Mascara også. Og til sidst, men ikke mindst, har jeg min lipgloss fra Dorf & Hage. Jeg tror ikke, det er rigtigt. Altså, Dorf & Hage. Dorf & Hage. Well. I Boysenberry. Boysenberry. Se på min læber. Det næste spørgsmål er, hvad mit yndlingsmakeupmærke er. Og mit yndlingsmakeupmærke, det er MAC. Noget makeup, du fortryder, du har købt. Og ja, der er altså halvdelen af det makeup jeg har købt, tror jeg, fortryder. Så jeg har smidt det halvdelen, eller jeg har smidt alt det ud, jeg har fortrudt, jeg har købt, tror jeg. Jo, og så har jeg en ting, jeg lige har købt, som jeg ikke vil fortælle, hvordan kommer med i min hjerne af. Så, ja, men jeg vil ikke sige, at jeg har fortrudt, at jeg har købt. Jeg synes bare, det var ikke lige så god, som jeg havde regnet med. Det næste spørgsmål er, et makeup-værk, du gerne vil prøve. Et. Verden vil jeg gerne prøve, ikke også, altså. Ja. Hvis jeg skal komme med et sådan hurtigt, som prompte, du ved, så er det nok Chanel. Det næste spørgsmål er, hvad mit yndlingskropsprodukt er, og det spørgsmål havde jeg ikke lige set, hvad så jeg går ud og finder mit yndlingskropsprodukt. Nu har jeg så fundet mit yndlingskropsplejeprodukt, og jeg har valgt min Nivea En Shower. Jeg havde lige håbet, at jeg kunne se det, uden at kigge på flasken. Det kunne jeg okay. Vi prøver igen. Jeg har ikke. Nu har jeg så fundet mit yndlingskropsprodukt, og det er min Nivea En Shower Body Milk Skin Conditioner, og den er for Nivea. Og det her er en conditioner, altså en balsam til kroppen. Og den fungerer bare helt vildt godt, jeg synes den er rigtig god. Jeg havde ikke noget sådan, hvad jeg tænkte. Jeg har ikke så meget kropsplejeprodukter som sådan, og jeg slet ikke i forhold til det næste spørgsmål, hvor jeg vil vise en creme, så derfor har jeg ikke så meget at vise. Men jeg er rigtig vild med den her, og jeg bruger den hver gang jeg har barberet ben. Dufter ikke sådan synderligt specielt, den dufter bare normalt Nivea creme. Men den gør din hud rigtig blød, og så er den bare sådan rigtig lækker at arbejde med, så den er jeg helt vild med. Det næste spørgsmål er, hvad er din yndlings body cream? Og jeg har så valgt en body butter, fordi same same. Det her var et svært valg. Men jeg har valgt min raspberry body butter for The Body Shop. Af to grunde. Tre grunde. Et. Fantastisk farve. Er vi enige om det? Er vi det? Også en ny fantastisk farve. 2. Hvorfor kun nummer 2? Den er god. Jeg blev nødt til at være nummer 2. Kunne I godt høre det? Fordi så kunne jeg rime, og det er den rigtig god til. Den er god på dine ben. Den holder 4-2 timer. Og ja! Den tredje og den mest vigtige ting i hele verden, som får den her til at skille sig ud fra mine andre body butters, det er den dufter af Danomino yoghurt. Ja, I hører rigtigt. Den dufter af Danomino yoghurt. Selvfølgelig den Danomino med hindbær, ikke også, fordi det er en raspberry. Men den dufter af Danomino yoghurt, og
Den er min yoghurt. Det var min barndom sammen med Sigurds børneteam. Så kunne I høre, at jeg sagde bjørn. Bjørn. Jeg har aldrig husket, om det hedder børneteam eller bjørneteam. Det hedder børneteam. Sigurds børneteam. Det var bare min barndom, I ved, ikke? Så den her, den var bare... Den minder mig bare om alt. Om livet. I ved. Nej, okay. Men den er rigtig, rigtig god, og det er også en limited edition. De har lige fået den tilbage igen. Det er fantastisk, altså... Gå ned og køb den, det er fantastisk, og den er rigtig sammenlig, og den holder i sygt lang tid, så ja, den er min nu. Det andet spørgsmål er, hvad min yndlings beautybutik er, og jeg ved det ikke, jeg tror, jeg har, i øjeblikket handler jeg faktisk mest i MAC. Jeg har ikke købt noget fra Macy's i for evigt, altså, så det må nok blive MAC, men igen, det her er også sådan mere amerikansk tag, eller måske det engelske, ved jeg heller ikke. Men I ved, det er ikke fra Danmark, så derfor har de også meget blivet vælge imellem. Men hvis det skal være sådan all around med nylak og hele lortet, så er det selvfølgelig Macy's. En beautybutik, du gerne vil ind i. Og jeg skal jo til London her meget snart, og det glæder jeg mig sygt meget til. Så jeg glæder mig rigtig meget til at komme ind i Superdrug og i Boots. Min yndlingsblush, no surprise, min MAC blush i farven Spring Sheen, som er en Chiatone, som jeg lige har vist. Det næste spørgsmål er mit yndlingshårprodukt og no surprise, min Batiste i Cool & Crisp. Prøv igen. I Cool & Crisp Fresh. Den er fantastisk, den dufter frisk, og den gør bare, altså, alle snakker om de her, og jeg havde også tænkt mig at lave en J&A på det, men jeg siger det bare nu. Køb den. I fortryder det ikke. Mit yndlings drugstore mærke, altså mit yndlings sådan billige makeup mærke, fordi der er sgu ikke noget makeup der er billigt af der. Jeg har valgt Rimmel, fordi det er det, jeg har mest fra, tror jeg. Jeg er meget god til at være sådan all around omkring mærker. Mit yndlingsprodukter, alt det jeg har, som ikke er MAC, det er min puder og min bronzer, og de er begge to fra Rimmel, så derfor bliver mit svar Rimmel. Det næste spørgsmål er, hvad min yndlings læbemad er, og ja. Alle jer, der har fulgt med på kanalen siden forever, I ved også, at så vil jeg komme med min The Body Shop i Lip, The Strawberry Lip Balm. Strawberry Lip Balm 5. The Body Shop, fordi den er gudfantastisk. Men den er væk. Og jeg ved ikke, hvor den er. Den er... Jeg skal have en ny. Det skal jeg virkelig. Men i mellemtiden så har jeg også fået tid til at tage nogle nye læbemadder ud. Og I bliver nødt til at se dem, jeg har valgt. Jeg har valgt to forskellige slags læbemadder, og den første er Nivea's Lip Butters. Jeg har den her i Raspberry Rose, og så har jeg den i Vanilla and Macadamia. Jeg har ikke prøvet Vanilla and Macadamia endnu, fordi jeg har to af de her, og tænker, så kan jeg så godt prøve dem sådan. I stedet for at åbne dem. Alle tre er bare sådan, ja. Og så min nye baby, det er min Labello Fruity Shine, og jeg er lykkelig, fordi jeg kom hjem lige før, ikke? Så jeg bare den her ligget på badeværelset. Labello Fruity Shine i Peach. Det er altså min mor, der har købt den her. Jeg har fandme opdraget hende godt, det har jeg virkelig. Så jeg har den her selv, jeg selv købt i Cherry, og den er fantastisk. Den har en balletaske. Men nu viser jeg bare den her, og den er i Peach, og det er sådan fersken. Den giver ikke så meget farve igen, som Cherry gør. Cherry giver sygt meget farve. Så det er helt fantastisk, og jeg elsker de her læbemadder. Så højt. Yndlings high-end mærke, og no surprise, MAC. Næste spørgsmål er, hvad min yndlingspalette er. Igen, no surprise, Naked 3 paletten fra Urban Decay. Men de er det hele værd. Naked 3, eller de er faldet rosa farver. Det var næsten ligesom på film. Yndlings mascara. Ej, jeg føler virkelig, det her tag, det er lavet til mig, fordi nu kan jeg igen vise min Benefit Stereo mascara. Den... Jeg skal ikke snakke så meget om den, for jeg laver en J&A på den, men jeg kan allerede godt sige nu, at den er fantastisk. Jeg har aldrig haft en mascara som den her. Wow, jeg elsker den helt. Det sidste spørgsmål er, hvad mit yndlings makeup produkt er, og jeg kan ikke gå... Jeg har ikke så meget for at gå ud en dør uden mascara på, så igen viser jeg min baby. Hvis jeg lige skal vælge noget andet, så kan... Altså, generelt er mascara mit yndlings makeup produkt, fordi jeg synes virkelig, det gør en forskel. Så derfor så er det jo så den her, jeg vælger, fordi det er den mascara, jeg skal lide. Det var så her for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide det her tag, og jeg håber, at I stadig følger med i min sommerserie. Det er noget fucking lort, ikke? Jeg har filmet en video, som skulle have kommet op her i går, så det stadig kom op hver anden dag, og jeg havde filmet det, og det lå parat og det hele. Og så blev alt slettet på min
på mit kort, så jeg havde, eller på mit iMovie, jeg havde redigeret det hele, og den var faktisk blevet ret god, synes jeg. Og så var den slettet. Så det er jeg rigtig ked af, eller ja, det er jeg har faktisk rigtig ked af det, fordi jeg brugte sygt lang tid på den. Men sådan er det. Og så vil jeg gerne... I skal lige høre det vildeste i hele verden. Jeg var i, i Køgeby her på noget dag, og så kom der to piger hen til mig og sagde, at de så mine videoer. Og så spurgte de sådan mit billede og sådan noget, og jeg var sådan... What? Sådan... What? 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 Jeg har lige rundet 3.000 abonnenter, og det var fucking sindssygt, altså... Wow, det var sygt. Så hvis I to søde dejlige piger, som kom ind, I var fantastiske, I gjorde min dag, og min weekend, og min ferie, og min uge, og mit år, og mit liv meget bedre. Det gør jeg sådan. Så de billeder, I må gerne sende dem til mig, fordi jeg vil gerne have dem, fordi så sådan lidt... Jeg synes, det var her sejt, altså. Det ved jeg ikke. Det synes jeg virkelig. Så tak til jer, og tak til jer, der gider at se den her video. Tak til alle jer, der gider at give den et like. Det håber jeg rigtig meget, der er mange af jer, der gider at gøre. I er faktisk rigtig gode til at like min video. Jeg bliver altid sådan helt vildt glad, så går ind og ser, wow, 40% har liket videoen, og så bliver jeg her glad. Så ja, det må I meget gerne gøre. Og så skal jeg, så skal følge mig på min Instagram, og på min admin på Snapchat, og alle de steder, jeg hedder Luleving, alle steder, ligesom min kanal. Så også skal abonnere på min kanal, hvis du ikke allerede gør det i forvejen. Og så skal jeg, så skal der står alle mulige spændende informationer om mig, og hvad jeg filmer med, noget tøj jeg har på, links. Jeg ved ikke, hvad der mere strengt, der står noget. Der står alle mulige ting, plus den jeg tagger. Så ja, søde, dejlige piger, jeg tagger. Husk at lade det her tag, og skriv til mig, at I har lavet det, hvis jeg ikke allerede ser det i forvejen. Tusind tak, fordi I gad så med, og så ses vi meget snart igen. Hej!